Yes! Endelig færdig! Nej, jeg når det ikke. De lukker om 5 minutter, hvad skal jeg? Ej, nogle gode blomster. En dårlig hårdag, jeg har i dag. Og I må hellere løbe nu. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået mig med det. Jeg er træt. Endelig kan jeg sælge den på den røde avis. Goddag, butik. Der er nogen, der stjålet min tankekasket. Jeg sidder og kommer med det samme. Farvel. I hans spændende historie om hans tankkasket. Og Professor Dude kunne desværre ikke være her i dag, så derfor så skal jeg forklare, hvad det er, hans tankkasket kan. Og det den kan, det er, at den kan både høre folks tanker og kan sætte strøm til den højre hjernedel og give Professor Dude eller den anden person, der prøver den, kreative idéer.